for nu den bas væk. Zacharias og Joachim har dannet et politisk parti. Hvad hedder det? Børnepartiet? Ja, eller Joachims parti. Men hvad skal der til for at få stemmer til valget? De lader bolsje ud. De lader bolsje ud? Ja, ja. Valguf kan have en ret stor betydning. Venstre. Kan de lokke hemmelighederne ud af de politiske stjerner? Har du godt råd til, hvis man er et det yngste parti? Ja, niks. Kan de politiske stjerner sige noget, uden at åbne munden? Du er meget træt. Du er meget træt, du tjener mange penge, og jeg forstår det ikke. Se Børnepartiet fra mandag kl. 20 på Ultra.